hedder Stine, og jeg skal have en hest, og den hedder Freja. Og den skal læses i den her trailer. Nu vil jeg bare sætte mig ind i traileren. Fordi... Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Kasper. Og jeg er Freja? Ja. Og hun gør ikke noget. Og hun er vant til hende? Ja. Jeg ser nok det, jeg skal sige efter. Det er Freja. Kom, Freja. Nu må du læse, og nu lukker jeg. Så skal jeg køre igen. Og nu kan jeg tage. Så jeg kom hjem, og jeg skal ud og ride på hende. Kom, Freja. Så lukker jeg lige her. Tak med dig. Okay, skal vi finde så. Hvor var den her på? Nå. Hvordan? Hun skulle være rigtig sød. Hende der, det var med at sige, når der fucking flippede mit hår, jeg fandt på Tinder eller fuck der. Så skal jeg vælge taget på, og skal snart tage lidt krudsække på. Så har vi gjort den fast. Nu skal vi have hovedtøj på. Nu skal jeg have spændt hovedtøj. Sådan lidt. Godt. Så er hun klar. Og nu skal jeg ud og ride. Så, nu sidder jeg på Freja. Nu skal jeg ud og springe. Jeg falder hende. Og så træder hun. Okay, så vi lader den her lille hest-ting. Det var anderledes. Det var ikke noget normalt. Men det var noget. Og jeg vil sige, at det var det for kanalen. Den her omgang. Og det var... Følg med i næste video, vi laver måske en anden, og det gør vi. Med Maja. Og det med slice. Hej.